nu bare i gang. Jeg har 3 minutter. Ikke det der tøsdreng. Trabant. Så er det Daiso. Kom nu hurtigt over til mig, så kan jeg drikke med. Yugo. Er Yugo et mærke for sig selv? Ja. Nå, skal vi se. Du sagde Ford. Ja, ellers så ved jeg ikke, hvem der laver en Yugo. Så kan vi godt sige Chrysler. Chevrolet. Jamen, Citroën. Kia. Corvette. Det er under Chrysler. Ford. Eller ikke Ford, eller Chevrolet. Er det under? Det er under Chevrolet. Dummer han så det? Bummede du? Ja, det gjorde han også. Jeg ved ikke om de var under, men jeg tænkte jeg tager chancen. Corvette, det er under Chevrolet. Hvad hedder... Nå, okay. Så hvis man er rigtig smart, så har man sagt General Motors. Ja, så havde du ikke sagt Ford, så havde du sagt... Ja, men så har du sat dig på det ene marked, ikke? Eller hvad? Det skal være GM, jo, det er der. Ja. Det er ikke fair. Ingen stress. Der er masser af Det er ikke fair. GM, de står for halvdelen af det amerikanske marked. Udover Ford. Har I hørt det der Ford lavede for 2 år siden? Ja, Dodge lavede for 2 år siden. Du skal have den hjem på danske plader. Hvad? Hvad skal du? Dodge lavede en bil for 2 år siden. Hvis du skal have den hjem på danske plader, skal du have stort kørekort. Så meget vejer den. Og den er Nå, ikke... men det er de amerikanske biler jo. Nej, det er en Dodge, og den er ikke meget større end normal dansk. Dodge Ram. Ja, men det er amerikanske biler. Sindssygt. Det må lade. 1 minut. Stål eller et eller andet. Jamen derovre betaler de ikke de samme oliepriser, som vi gør her. Jo. Nej, men derovre betaler de heller ikke healthcare. Og de betaler heller ikke for stålet. Og de betaler heller ikke for noget som helst andet, så... Det er det, jeg ikke forstår. Der er noget, jeg ikke forstår. Hvad er det ude til? Det er dig. Din tur til at Vi er trække. nået til, at jeg prøver det op i... Jeg vil gerne lige forstå noget. Danmark, er det et slemt land at bo i? Nej. Jo, med priser, men ellers ikke. Men ja, for biler. Så fem. Ja. Nej, jeg må give den lige så generelt. Jeg må give den væk. Jeg må give den væk, den her. Uddannelse, den er fin. Med priser. Og Lunatex. Rød giver ud. Meget mok over det. Signe nok, hun var også lidt af mig. Men det er rigtig nok. Men Danmark ikke... Det var ærgerligt, så er der sgu en strafbar ekstra på. Dennis, jeg har en til I 6. Tyskland kan du spare... Du har en til 45, vi startede 044. 044. så- 0440 Dennis. Ja. Så har jeg også 5 til 45. Ind til Ja, på 46. Nej, du kan ikke Jo, sidde jo, så snyde. ellers er det ikke 45. Ellers er det ikke 5 minutter. Ja, jeg tror, de sekunder fra den 40, den er gået. Fint, jeg tager den straf. I kan ikke Højre 0. 1 til 5. Og det skal så være færdigt inden 46. Nej, det skal den nok. Det er faktisk lidt tricky. Hvor skifter den nu? Han skiftede nu. Det er også det, jeg siger. Jeg har taget den strafbar. Så var jeg heller ikke helt på den, da der var her. Jeg tog fat i den her. Nej, du var bare langsom. Men er vi Men planlagt. rent strategisk? Planlagt, ja. Ja, jeg vil sige, at jeg drikker først. Rent strategisk er vi et dårligt land at bo i med rent, fordi vi betaler meget skat. Ja.